Hej alle sammen. En af mine venner, Jonas, ikke? Han narrede mig her for noget tid siden. Så nu har jeg tænkt mig at narre ham med det her madfolie, ikke? Se her. Her har jeg noget honning blandet med vand. Så det smører jeg lige på, så jeg stiller lige herover. Okay, godt. Så nu har jeg tænkt mig at ringe til ham på Skype, fordi jeg siger til ham, at en af hans fisk er døde. Og han tror næsten altid på mig, når jeg siger det. Han bliver helt bange, fordi han elsker simpelthen sin fisk så højt. Så lad os lige lade på. Så ringer vi til ham. Han sidder nemlig lige nedenunder og spiller i Call of Duty, tror jeg. Hej Jonas. Hej. Hallo, der er altså en af dine fisk, den dør, tror jeg. Den ligger sådan oppe i overfladen. Gør den? Seriøst? Ja. Skynd op og se. Okay, jeg kommer nu. Okay, godt. Nu kommer han. Stil lige herovre. Og stiller ham lige herovre. Det er madfolie, de er hævn fra sidste gang. Og der er også honning på. Fuck, det stinker. Det virkede kraftedeme. Er det godt. Det er epic. Nå, men så kan jeg jo se, så kan han lære ikke at prank mig. Nu kommer han vist ud og vasker sig. Ja. Men vi ses, ikke? Vi ses alle sammen.